10 hold studerende fra Aalborg Universitet dystede onsdag i en ganske særlig disciplin. Bygge et skib, der kan sejle nødhjælp til Haiti. Nødhjælpskornet var erstattet af chokoladepeanuts, og Atlanterhavet var erstattet af et aflangt kar af plexiglas. Og så galt det ellers bare om at bygge det skib, der med blæsten fra en lille ventilator var bedst til at transportere nødhjælp fra den ene ende til den anden. Det gik rigtig fint. I hvert fald det meste af tiden. Før hver sejlads skulle byggeprojektet forklares i detaljer. Og det hele blev nøje overvåget af 3 mand i et dommerpanel. Konkurrenterne fulgte med fra tilskuerpladserne, hvor de blandt andet kunne se, at man trods en enkelt kæntring ikke skal give op. Faktisk skal man aldrig nogensinde give op. Apropos kæntringer, så er det absolut ikke noget, man sådan bare spøger med. Hvorfor kæntrede den? Jeg tror, den fik for meget syge. Den kæntrede jo ikke. Det skal lige siges, den kæntrede ikke. Den havde bare ikke den rigtige retning. Så kølen virkede tydeligvis ikke efter hensigten, eller så var det forsejl, der ikke virkede efter hensigten. Men den kæntrede ikke. Vi spoler lige et par minutter tilbage og undskylder mange gange. Der var helt klart ikke tale om en decideret kæntring. Hvad kan I bruge sådan et projekt som det her til? Jamen, vi lærer jo at tænke kreativt og bruge alternative løsninger til at finde på det, tage en opgave og så diskutere den, bygge en fremgangsmåde og så bagefter gå i gang med den. Det er for lille hav, vi har lavet.